Hej drenge. Hej, hej. Hvad hedder I? Vi hedder True Tricks. Hvor er I fra? Vi træner sammen i Aarhus, men ellers så repræsenterer vi forskellige byer. Og hvad er det, I træner sammen? Vi træner en sport, der hedder tricking. Og det er en akrobatisk sport, hvor man kombinerer elementer af spark og saltoer og skruer. Så der er ikke så mange grænser for, hvad man må og ikke må. Det handler om at være kreativ og om at komme op i luften. Fedt. Okay. Det gør alt jo. Det gør helt. Det er jo det, hele livet handler om, ja. Er der damer i tricking? For lidt. Der er for lidt. Ja. Vi vil gerne, så hvis der er nogen, der har lyst til at trick. Det er en invitation til... Ja, en stor invitation. Det er en, ikke så udbredt i Danmark, men piger kan sagtens gøre det. Ligesom piger kan lave gymnastik, så kunne de også lave tricking. Okay. Prøv at, vi glæder os sindssygt meget til at se, hvad tricking er. Det gør når vi også. Når I er klar, så går I amok. Yes. Vi glæder os. Glæder vi os. Jarl, hvad har du til drengene? Jeg skal så meget gå til tricking. Selvfølgelig skal du det, Jarl. Det skal jeg. I er jo fuldstændig vidunderlige. I er sjove. I ser fantastisk ud. I er noget af det sødeste, jeg nogensinde har set. Altså, I er pislækre, og I er virkelig gode til det, I gør. Tusind tak. Jeg vil gerne have lov til at give den første stemme. Ja, fra mig. Ja, fra mig. Og et kæmpe ja fra mig. Jeg skulle bare lige have nummeret. Ja, det synes jeg, kan I får også et ja fra mig. Fedt! Det var fire ja! Du er altid velkommen til at komme og træne med os, Jarl. Tak. Ja, smak af.